Altså, One Night of Sin-koncerten har vi jo haft et sjovt forhold til, fordi vi har brugt nogle af sangene i vores almindelige turnéer, måske 2-3 stykker. Men vi har aldrig gået ud og lavet selve koncerten, og det har været faktisk ret spændende for os at se, om det nu var noget, som folk gerne vil have, og hvad er det for publikum, der kommer og ser lige præcis det her. Og jeg vil sige, at det har været overvældende positivt. Det her, det har vi ventet på i 10 år. Så det er jo det er ret fedt, at vi har set rigtigt i den her sammenhæng. Sun don't ever shine, the sky never blue, I am looking out for you, talking in my sleep, calling out your name, I know. It'll always be the same. Hey! Thank God, no peace like in heaven, but I've got the blues. Thank God, no peace like in heaven, but still I've got the blues. Altså med One Night of Sin-repertoire, der er vi jo ude i at spille sange som for eksempel Johnny B. Goode, som alle, der har haft en guitar, har siddet og fedtet med som 14-årig, i hvert fald på nogen, der er nogenlunde i min generation. Og det er klart, at når man tager ud og spiller de der sange, som et eller andet sted jo er cover-sange, så skal man finde den berettigelse i at spille dem, fordi ellers så bliver det jo lige pludselig, så er man bare et coverband. Go, Johnny, go, go. Go, Johnny, go. Come again, Asker. Og derfor så har vi også fra starten snakket om, at det her, det er dødeligt, det er dødeligt alvor. Vi er nødt til at sige, at de her numre, dem skal vi respektere, fordi de er kæmpe store internationale klassikere, som vi skal levere med så meget intensitet og nerve og indlevelse, som overhovedet vi kan. Well, you don't always say go.